Priserne på guld er lige nu de højeste nogensinde. Prisen på guld er over de seneste 5 år og var i dag for første gang nogensinde oppe på mere end 660 kroner per gram. Og det skyldes den store grad af usikkerhed, der hersker i verden. For når investorerne de oplever usikre tider, så søger de over i guld. Guld har jo en markedspris i dag på ca. 660 kroner. Simon Pedersen Det er per gram. kender sit guld. 100 gram, 31,1 gram, 5 gram, mange forskellige størrelser. Vi kører fra 1 gram helt op til 1 kilo, og det vil sige, at vi sælger guldbar i størrelsesorden fra 1000 kroner op til næsten 700.000 kroner. En god handel, når geopolitikken og de finansielle markeder slår krumspring. Guld har historisk set blevet betragtet som en sikker havn, blandt andet fordi, at centralbanker køber guld for at give deres valuta mere styrke. Men samtidig med det, så oplever man typisk, at hvis der er nogle finansielle eller geopolitiske konflikter eller politikker, som går ud af balance, så har folk det med at ty mod guld. Dagsprisen denne fredag på en såkaldt ounce, der svarer til omtrent 31 gram, Det ser ud af meget. er prisen $3.000, eller på dansk 20.545 kroner. En overvejelse værd, når pensionen skal sikres. Vi har jo nogle meget interessante verdenspolitikere, som jeg er ikke rigtig sikker på, at man rigtig ved, hvad der foregår med dem, for at sige det pænt, ikke også? Så du vil gerne investere i guld? Ja, det vil jeg gerne. Men for dem, der ikke handler med guld i bareklassen, Det er lidt mere moderne. men sælger til dem, der bare bærer, er tiderne knap så gyldne. Selvfølgelig har vi jo måske lidt færre kunder, fordi der er nogen, der siger, at så skal vi ikke have guld, så køber vi noget sølv. Og så har omsætningen måske ændret sig en lille smule, men hvad skal vi gøre? Vi kan ikke gøre noget. Det er 100 grams guldbar. Spørger man, om de gyldne tider har toppet, er svaret nej. Så længe der er usikkerhed, og vi tror ikke, der kommer, desværre, men vi tror ikke, der kommer mindre usikkerhed her inden for den kortere horisont, så mener vi, at guld kommer til at have et rigtig godt marked. Vi tror 25, det bliver et rigtig flot år med pæne resultater for guld. De 3 største steder, der handles guld, er på børserne i New York, London og Shanghai.